Så vi skal snakke om impulsmoment. Og formodentlig også lidt på fredag igen. Og impulsmoment er en af de værktøjer, som vi kommer til at bruge gennem hele kurset. Eller en af de koncepter, som kommer til at dukke op gennem hele kurset. Vi kommer til at snakke om impulsmoment, når vi snakker om atomorbitaler. Vi kommer til at snakke om impulsmoment, når vi snakker om udvalgsregler og spektra. Vi kommer til at snakke om impulsmoment, når vi snakker om rotationsspektra. Det vil sige spektra som i mikrobølgeområdet. Vi kommer til at snakke meget om impulsmoment, når vi snakker om NMR og SR-spektra. Så derfor, i stedet for at gentage det hver gang, har jeg for et par år siden besluttet at flytte det hele i begyndelsen, og så lave snak en for alle gang om impulsmoment, og for resten af kurset kan vi det bare. Og så det sker nu. Impulsmoment. Og så, som I kan høre, er det i mange forskellige situationer, hvor vi har med impulsmoment at gøre. Så der er mange forskellige systemer, hvor vi har impulsmoment, og der er mange forskellige symboler, som bliver brugt. Og lad os lige prøve at samle nogle af dem. Kan I give mig nogle eksempler for, hvor vi har impulsmoment? Andreas? Rigtigt. Helt rigtigt. Det er klassisk impulsmoment. Så hvad har du der? Hvis du har jordens... Jeg skal på grund af video gentage lidt, hvad jeg siger. Jordens rotation rundt omkring solen. Hvad har du der? Du har... Rigtigt. Så du har afstand, masse af hastighed, og du har i hvert fald et eller andet partikel, jorden godt meget stor partikel, som bevæger sig omkring en anden en. Har vi noget tilsvarende i kvantekemi? Rasmus? Vi har en elektron, som bevæger sig rundt om kernen. Så vi har, og hvad kalder man den, impulsmand der, elektronen rundt om kernen. Ja, det vil man mange gange kalde baneimpulsmoment, fordi elektronen bevæger sig på en bane. Så vi har baneimpulsmoment. Baneimpulsmoment af en elektron. Og hvad for en symbol bruger man typisk for den tilsvarende baneimpulsmoment vektor eller operator, mas? L, rigtig. Et lille L, hvis der er en elektron. Og hvis vi har flere elektroner? Rigtigt, så hvis vi har også igen baneimpulsmoment af mange elektroner, så har vi stor L. Så et eksempel for den der notation, som vi har snakket også om i går med bøllefunktioner. De små græske bogstaver bruger man normalt for en elektronsystemer, og de store for mange elektronsystemer. Er der flere eksempler? Er det impulsmoment? Er det eneste impulsmoment, en elektron har? Mads? Der er også elektronens eget impulsmoment. Rigtigt, elektronens egen impulsmoment, som vi plejer at kalde spin. Spin af elektroner. Og hvad er symbolet der? Stig? Det er S. Ja, det er S. Lille S for en elektroner.
stor S, før det totale spin af mange elektroner. Det var elektroner. Er det de ene systemer, som har spin og banepulsement? Et molekyl. Mathias? Ja, kerner også spin. Spin er kerner. Og der er det ikke så helt entydig notation. Men mange gange bruger man i som symbol. Og der bruger man rent faktisk stor i. For kernespin er symbolet typisk stor. Selvom der er kun én kern. Så hvad elektroner er kerner? Kernspin. Er der flere ting, som kan rotere? Jonathan? Ja, hele molekylet kan dreje sig. Det vil sige, alle atomer, eller alle kerner plus elektroner, de drejer sig. Der er rotation af molekyler, hvor har vi det i dagligdagen? Jeg gør det mindst om morgenen derhjemme i køkkenet. Christian? Mikrobølgeovn, præcis. Der er rotationer af molekyler, som I sætter gang i. Exciterer. Godt, rotationer af molekyler. Molekyler. Og symbolet der er typisk store jol. Philip? Jeg har et spørgsmål. Hvilke kræfter kommer via det krydsprodukt af krydsmomentet? Ja. For eksempel, hvis du har en elektron rundt om kerne. Mm-hmm. Den kræft, der kommer, er det på kernen eller elektronen? Jeg er lidt usikker på. Krydsprodukt er det? Altså, impulsmomentet er et krydsprodukt, som vi kommer også til at se om et øjeblik. Der er også en... Så har du hastighed, og så... Der er en kraft, som eller kraftmoment hedder der egentlig. Som virker der. Som hvis man sætter gang i rotationen, skal virke på elektronen. Altså hvis du skal have en partikel til at bevæge sig på en kredsbane, bare en sten i en snor, så skal der virke en kraft for at få den til at bevæge sig. Den partikel, som bevæger sig på en kredsbane. Og den kraft, som virker der, det er, den kalder man kraftmoment. Men jeg tænker på, størrelsen af krydsmomentet, ja. Som er radius gange momentet, ja. Er en kraft. Nej, det er ikke nogen kraft. Er det ikke en kraft? Nej, det er et moment. Det er ligesom det normale moment, masse gange hastigheden. Ja, gange radiusen også, hvis du skal have størrelsen på en krydsmoment. Ja, men det er ikke nogen kraft. Jeg har en anden. Okay. Jeg laver en anden oversigt, hvor vi sammenligner linjer og rotationsbevægelse. Okay. Hvor vi kommer til det om et øjeblik. Nej, det er det ikke. Det er et moment, ligesom masse gange hastighed. Skal lige se, vi skal have planet af elektroner, som er totalt impuls med elektroner. Ja, jeg har en mere. Hvis du nu har elektroner med baneimpulsement, og elektroner har spin, så kan jeg også definere en total impulsmoment, som er sum af baneimpulsement og spin af elektroner. Det totale impulsmoment. Er en eller flere elektroner. Og der bruger man typisk symbolet en lille jol for en elektron og et stort jol for flere elektroner. Som er altså præcis det samme symbol, så hvis jeg snakker om rotation af molekylet. Så bare fordi I ser en af de symboler, kan I altså ikke være altid sikker på, at I ved, hvad for en slags impulsmoment I nu kigger på. Så man skal passe på, men
Grunden, at jeg samler det også her alt sammen, er, at der er nogle relationer, nogle love, egenværdi, ligninger, som gælder for alle de impulsmoment. Ligegyldigt, hvad for en bevægelse den er, om den er rotation af elektroner om kerner, rotation af hele molekylet, og rent faktisk også egenfunktioner for rotation af et helt molekyl, og egenfunktioner for rotation af et enkelt elektron om kerne, er præcis de samme funktioner. Matematisk er det de samme funktioner. De bliver bare brugt på en anden system. Så derfor kan vi også lige så godt behandle det hele sammen. Jimmy?